Hej og velkommen til. Ja, jeg skal vi klare nogle challenges blandt andet. Jeg har været i gang lidt ved at klare de her legendary quests, men jeg mangler nogen, hvor jeg skal snakke med nogen. Hvor er det, skal vi have gjort. Så der kommer det her, det er lidt spændende. Sådan noget, Save the Rift. Nej. Save the Date. Rift Tour, hedder det. Hvor der skal komme nogle koncerter. Jeg tror, det er egentlig det der Party Royale eller sådan noget. Så det skal vi måske også kigge lidt på. Complete Bounties. 3 styks. Ja. Yeah. 4 Shield Potions. Det lyder også som jeg gør. Så er der lige en ny. Eller kommet en Crew Pack. Eller der er kommet endnu. Men den kommer snart. Ava. Eller Summer Sky, som hun hedder herinde. Oprindeligt hedder vist Ava. Og lavet på en anden. En på Twitter, der hedder med N. Jeg kan ikke. Men han har lavet det der Echo skin. Iko. Og så tror jeg også, at han har lavet Medusa skinnet. Måske. Jeg er ikke sikker. Jeg kan helt huske det. Men det er meget nice. Så man vil sådan en hyldest til andre creators. Så der er Sky. Nej, Sky var ikke oprindelig af dem, tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men der er de der Rapscallion og Box-skinnet der. Og Hein og den der Anglerfish, som også har sådan en onesie-style og sådan nogle ting. Og Pinky og Aura og Meowsicles, og så også den par arm her, jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle forestille. Og så Backblinget skulle også være den der, det skulle være den der Tinder Defender, som hvis der er en 8-årig på Reddit, der havde oprindeligt sådan fundet på. Jeg tror også, det er det Auras. Jeg er ikke helt sikker. Så det er meget fedt. I like it a lot. Men hvis de ser, hvad er det, man, hvordan gør man det der? Et hav. Hvordan gør man Rift Tour? Ah, for søren. Og så skal man vælge. Jeg skal da have den i EU. Det får man lige en loading screen for. Holy shit. Man kan gå flere steder. Ah. Vi ser lidt på, hvad det er, det indebærer. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg tror, der er nogen. Wow. Han har lavet laserarm der. Men kører alle det i lazy? Alle dem der er. Ja, der har den her effekt. Ja. Men skal vi skyde hinanden så? Nej, der skal du bare samle sådan nogle opstande. Du lærer det ret hurtigt. Fyrt. Hvis du bliver nok, da du så når vi er taget op, så vil du ridset. Af aliens. What? Fuck, hvor sjovt. Hvor er det, der engang var? Altså uden det der minigame søvn. Og altså sådan er det så ud, hvis man bliver adoptet. Ja, hvis du bliver adopteret, ja. Så er det sådan noget, ja. Jeg har sagt, hvorfor jeg ikke kan sige det. Ja, det er jo sådan, at det så ud, ja. Da du, hvis du bliver adopteret af aliens, så. Der er en Ferrari omkring mig. Prøv lige. Okay. Jeg er kommet tilbage. Okay, her. Der er en oven på dig, som er hvid. Åh, han kom ind med en buff. Ham der. Han er hvid, ja. Åh! Det er det close. Jeg får mig lige midt, gæt. Der ligger et fucking hånd til mig. Jeg ser, om jeg kan få sådan en plasma gun i dem her. Det kunne jeg. Så behøver jeg ikke bruge pistolen her. What is this? Lad mig nu lande. Spil. Hov, der er en ko. Hvad er der nogen, der glider efter mig? Jeg er meget langt. Der er nogen på mig. Okay. Jeg føler, det bugger lidt. Hvad fanden er det, der sker? Jeg er sådan noget. Jeg glider sådan mærkeligt. Oh shit, jeg kommer. Oh nej, oh nej, oh no. Bolden vil gerne suge. Ja, men jeg kommer meget langt ned. En er hvid. Nej, det var hun ikke så skidt. Jo, det var hun. Jeg er hvid! Jeg er død! Hun er hvid! Hun er krak! Hun er krakkerlært! Save by plasma-tingling, yes. Det var meget, jeg ikke havde kommet ned. Jeg fik sådan noget slow glide. Det ja, det var mærkeligt. Nå, no. Hvor er jeg henne på den måde? Og nemt. Køber væk. Oh, det var rigtig. Hvis jeg kunne ramme, så havde det været rigtig pænt. Hende er en død. Nice. Ja, det var sådan en vigtig ja, det var mega smart det jeg gjorde, men så ramte jeg bare ingenting efterfølgende. Ah. Altså, det var mega nice faktisk. Det er ui. Point for prøv. Ja. Kom på. Nå hvid. Er det nok. Sådan? Nice. Skal du have? Jeg har kød til dig. Nok. Kommer flere. Høfter. Spar her noget vand. Jeg må have noget vand. Kan du åbne på noget vand? Bare pas på, hegn ikke. Jeg gør den ikke. Let's go! Hvor mange små fries kan man holde? Hvor meget har du lige fisket?
Jeg var bare gerne nok til at holde nogle small fries. Du holder 6 stykker, mener jeg. Så kommer jeg nok. Ah, der kommer til. Den lige over os. Oh, jeg kommer til at sætte dig ind til mig. Ja, jeg deler her. Tak. Det er ikke meningen, at han skulle så meget ind. Det var lidt for meget ind. Fuck, jeg dør nok her. Ja. Det er min væg, det er min væg, det er min væg. Det var også, det er min væg. Nej! Nej! Jeg har ikke noget liv. Det er en ved en. Oh, den der. Ja, ja, ja. Godt. Ja, ja, den har du. When in doubt, pump out. Ja, ja, ja. I begge lå. Shit. I begge ved. Røg, jeg tror, han er død. Han er der. Ja! Hvad kan han være sådan for? Jeg ved det ikke. Åh, så sugt det op der. Holy shit, mand. Ja, ja. Helt. Det kan jeg godt forstå. Kæft, det var noget scrim shit, det der. Åh, oh, det var godt, jeg ramte ham to gange. Det var godt, du fik fisket så meget. Det var godt, jeg tog den der op også. Ja, også. Jamen, den er... Den jeg gjorde bare alt godt, jeg gjorde så. Ja, den der slurpkanden der. Hvis man får mulighed for at få sådan en med, så skal man have den med. Ja, lige præcis. Eller banjo. Ja, ja, ja. Jeg kan alle mulige instrumenter. Jeg kan også den her. Jeg kan også... Nå. Åh, du kan også... Okay. Jeg kan også den her. Jeg kan også... Jeg kan også den her. Jeg vinker til dem. Jeg kan også den her. Jeg kan også den her. Nu kigger det ikke på mig. Jeg har nok den. Jeg kan også den her. Nej, jeg fik den ikke. Jeg faldt ned. Hehe. Ja, bare sådan der. Jeg lander bare ovenpå den. Nå, det er en turret. Ja. En turret. Og lige hvor meget det ændrer et ord, når man lægger trykket anderledes. Turret og turret. Turret, yes. Du kan sige onani. Det... nu synes jeg, du skal have mig op med det igen, sådan her. Jeg har ikke fortalt dig det før. Jeg synes, det er så sjovt. Ja, men nok. Var det ikke mig, der fortalte dig det? Det skal godt være. Nå. Det var det skide sjovt. Men jeg mener, at jeg fortalte dig det, at en gang, da jeg sad og så sådan en serie med min ven i... Du var ikke, jeg var ikke så gammel, du var 5. klasse, 6. klasse. Ja. Langt fra Las Vegas, og der var et afsnit, der hedder Onani. Og der kendte jeg ikke til sådan noget. Og så spurgte jeg min ven, skal vi ikke se det der afsnit, der hedder Onani? Og så var jeg ved at dø i grin. Men jeg sagde, to be honest, jeg gik i 6. klasse, eller 5. klasse, og så hvad fanden skulle det have det betyder? Det er det samme, jeg synes, jeg skulle sige anime. Hun kan aldrig kalde det for anime. What? Det er anime. Anime? Og der er en... Og der er folk. Hvad fanden? Jeg så bare pistolen af. Jeg flipper måske lige dig også. Hov, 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 jeg blev skidt. Jeg nåede en. Det var ikke meningen. Kom 70. Jeg prøver bare at ramme den her. Kom 30. Han... What the fuck? Great. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik et kill. Altså, ja. Du sabbede en. Jamen, hvad er det med den her? Det går jeg. Nå. Ja, den er lidt... Og de havde en lille... Lidt mystisk. Hvad hedder det? Er jeg... Fuck, hedder det skar? Nej, jeg sidder og spiller guitar. Det kan jeg også, det kan jeg også, det kan jeg også. Kan jeg ikke bare join in og... Jo, kan du også. Og ja. 3, 2, 1, snipe. Kunne det ikke være sjovt, hvis det... Hvis det var, man sad sådan her, og så nogen på afstand, og så man sniper, og så kommer man til at snipe ham der. Ham der. Det kunne være lidt sjovt. Wait. Rachel Mark, hvor blev mit skud af? No, fuck. Oh shit. Uh-oh. Mit skud forsvandt. Oh. Åh, oh, jeg brugte det ikke. Hvad fuck? Lige for Lina. Fuck. Oh, nice, tak. Og når jeg siger, at jeg spiste hende, så mener jeg selvfølgelig, at jeg spiste mig selv ned i hovedet på hende. Jamen, de er lidt mystiske nogle gange lige at kontrollere. Vil du have et big shield? Jeg er egentlig her. Hvad? Han? What the fuck? Nej! Han løb ind i ilden! Jeg har ikke noget liv. Åh, det brænder igen! Det brænder! Kom alt det ild! Jeg ved det ikke på tankstationen, tror jeg. Jeg synes lige, vi skal være ordentligt her. I'm burned to death. Han er ikke reloadet, den her. Det er uheldigt. Jeg er only shot. Oh. Fuck, det der ild, det var overalt. Jeg kan også den her.
Oh my god. jeg kan også den her. Jeg kan ikke spille nogle instrumenter. Jeg tror ikke, jeg har flere instrumenter nu. Bill Bounce. Så det er jo lidt uheldigt. Og et trick, du kan gøre, når du er inde i det der. Hvis du sådan hopper en gang, og så hurtigt kigger ned, skyder jorden. Så rører du virkelig højt op, og så har du stadig sådan, du kan double jump. Hvorfor? Det lyder meget teknisk. Ja, jeg er faktisk så galt. Jeg har lært en ufi det. Så. Oh, og hvis han kan, okay. Så kan jeg lære det. Så er alle de kan. Okay. Nå, det var en AI. Jeg følte, at laser er altså en gevaldigt. Ja. Det er lidt ærgerligt, sådan jeg er. Han er cracked. Han er hvid. Han er død. Jeg ved ikke, hvor nogen er. Jeg kan simpelthen ikke nå, hvor nogen er. Var der ikke noget der? Åh, oh, der. Knocket den ene. Nice. Han er her mig. Han er cracked, han er død. Okay, en tak. Ja, nå, ja den er ikke dum. Skal jeg tage sådan en slurp ind der også? Brug to, det kan du godt. 89 på den ene, cracked. Rick. Ej, ja. This is fucking crazy, Bishop. Jamen, der brænder det. Jeg tror, oh fuck. Hvad fanden? Hvor fald? Hvor er han? Okay. Han var ikke der, hvor jeg troede, han var. Det er unlocko, faktisk. Har du mange lige pludselig? Vi skal være bedste vinder. Ja, så wow. Der kommer en pil. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Det var min gamle sted. Oh, ja, men du gør, der er masser af scanner alligevel. Fortsæt lidt noget solo. Jeg har bare klaret en challenge, som jeg ikke ved, hvad det er. Fordi jeg er nået til stage 3 i den her. Og det andet har jeg egentlig ikke fået klaret noget af. Så det, vi prøver lige lidt solo her. Tjekkede Google. Det var åbenbart, at man skulle samle 750 mats. Og det har jeg så gjort, uden at tænke over det. Jeg går efter de her bounties, tænker jeg. Jeg ved bare ikke lige, hvor alle sammen er. De der skilte. Det er lidt ærgerligt. Og hvad der også er ærgerligt, det er den challenge, jeg lige fik der. Fordi altså, hvem fanden... Altså, hvad er det for nogle steder, man skal hen? Du skal lade være. Han har en bedre landing end mig, tror jeg. Der er ikke nogen kister alligevel. Yep. Okay, der er ikke nogen båd her. Eller her... Nå, han har været her. Ah, han skal også derovre, selvfølgelig. Så må jeg svømme derover. Jamen altså... Jeg kunne faktisk godt tænke mig at leve. Og det kan jeg sgu besøge. Hallo. Og jeg har klaret den. Ah. Der bliver jeg one-pumpet. Fucking hell. Jeg er ikke one-pumpet. Jeg havde ikke så meget liv. Der var godt nok mange, der gerne fejl havde. Nå, det er også fint nok. Vi skal lige hurtigt have klaret det. Hvad var det, jeg skulle lade? Hvad hen ellers? Det var ikke her. Hvorfor har jeg... Hey, nej, wait. Hvorfor følte det... Som et... Jeg kunne sætte kun bare fløj. Nå, det er fordi, jeg holdt ikke sikkert kun nede, fordi jeg ikke var... Ah, okay. Okay, så det var ikke her. Det er en hytte, der er hernede. Det er da bare den, der er markeret på mappet. Jeg er også det forkerte sted. For helvede. Jeg er en idiot. Jeg synes, det er det her op, der er markeret. Eller hvad? Jeg ved det sgu ikke. Er det her? Det var her. Okay, det har simpelthen et navn. Okay, så han til... What? Hvordan giver det mening? Okay, fedt. Ej, hvem fanden synes, det var en god idé? Jeg skal dræbe Nufi! Kan jeg det ikke. Nufi, don't do it. Okay, hvor er Nufi hen? Nufi, stop! Nufi, stop! Stop! Hvor er Nufi nu hen? Han er oppe? Oh fuck! Jeg vil ikke have Nufi! Ej, men altså hvad? Jeg kan ikke finde ud af det. Altså, hvorfor er jeg så uheldig med det der bounce? Okay, det er faktisk Nufi det der. Han kan også godt lide deals.
Og man kan se, hvor de er henne. Ja, det er smart. Det vidste jeg faktisk ikke. Got him! Got him! Han er ikke mit target, men hvordan er så kan jeg ikke bruge den igen, vel? Is. Ah, sorry. No sorry. Ikke det ikke teamings. Men tak for Mats. Jeg troede lige, det var en person, det der. Så det er en fucking kylling. Prøv at tag mig. Sådan. Prøv at. Der er to mand her stadig. Men ja, nice. Lad da være. Der er ikke nogen i nærheden her, vel? Dirty. Kan man tage flere, hvis nu er en anden en? Okay, det kan man godt. Super. Næh. Ja. Jeg tror bare... Oh. Jeg tror faktisk, det er næh. Ja. Fint med mig. Næh, ja, man kan godt loot. Spoiler, jeg tror, du kommer til at dø derude, mate. Hvor fanden er det fort henne? Ja. Jeg har jeg fundet ham. Ja, det har jeg også. Jo, for sær. Okay, super. Lige vent lidt. Lad være. Hvorfor? Okay. Ej, hvis jeg ramte bare et skud første gang. Oh my god. Hvorfor er det... jeg er dårlig. Ej, det er så også Blumens skyld der. Det er altså... Der havde han jo bare bedre Blumen mig. Hvorfor står han så holder mig der? Hvordan ved han, jeg er derude? What? Helt ærligt. Jamen, det var så stage 1. Det var det engang. Jeg mangler en. I den der selvfølgelig. Og så er der to mere. Og så skal jeg converse with characters to identify an infiltrator. Det er bare, at jeg skal finde en der en chimera. Af de der. Ja, okay. Så jeg skal bare snakke med alle, jeg ser, og håbe på en af dem. Hvorfor kunne jeg ikke have fået ham der som target? Hvorfor er han ikke død? Og han skulle måske klare... Hældens med op. Ah, sorry. Hvorfor lander du så sent? Nu kan jeg jo finde ham der, men jeg skal også lige se efter noget, for det er... Der er nogen, der siger, at Bushman, han er død. Hvilket... Det synes jeg, er lidt voldsomt. Men hvor er hans grav henne? Den er her! Eller er han død endnu? Eller er det bare, fordi han skal dø? Får der sådan noget opera-musik, eller ikke sådan noget knæde? Ja, hold kæft, fint. Nå, det kan godt være, at han ikke er død nu så. Wait, vi nakker hinanden? Wait, talte det så? Jeg er klar! Hallo! Ej, det synes jeg... Så kan være, at jeg også dør, men han døde jo også. Det er close. Og fuldt fortjent også, synes jeg. Vil jeg have sådan en? Det vil jeg gerne. Oh, wait! Det var for fanden, hvor det de der frækker på mig, hvad der bevæger sig. De er kiggede mig på hende. Jeg tager dig. Don't worry. I got you. Eller... Jeg må lige ompunkt. Sådan der, nu har jeg dig. Hey! Donny! Er du en... Wait. Jeg skal godt med flere! Jamen altså... Jamen... Lad det være. Synes jeg nok lige.
Der er en anden. Oh, fuck. Fair nok så. Okay. Så var der så også en der. Ouch. Wait, og jeg havde fuld liv. Jo, det var i hovedet. Okay. Nå. Hvad klarer jeg? Hvad skal jeg så nu? Night enemy player og enemy player structures. Så skal jeg have nogle fire flies. Ja, ja, ja. Burn, burn. Ej, overshot, tror jeg. Fuck, det er svært at kaste. Om jeg har fået 7. Jeg har så også kun 2 tilbage. Ja, man sigter ikke så godt op fra en UFO. Det er noteret. Gerne sådan derovre også. Wait. Der er nogen båd, han sendte. Okay. Wait, what? Jeg synes, det er uheldigt, at jeg ikke kender nogen shotgun, to be honest, men altså, okay, fair nok. Fuck, jeg har en uheldig dag, føler jeg. Og hvordan har jeg ikke 15? What? Jeg forstår ikke, hvordan det går mere end 15 der. Nå, men så skal jeg lege mil igen, jo. Altså, jeg har aldrig set en liste så meget. Jeg ved ikke, jeg lister også nogle gange, men der er ikke folk i Mistimate. Klar bag. Jeg så ham først, der crouchede han også sådan langs væggene. Og han har crouched ind i husene for... Jeg ved simpelthen, jeg forstår ikke, hvad han laver. Virkelig mystisk. Så lige snakke med personen der. Så videre ned, snak. Bare snakke en masse, og så lige håbe på at lige finde nogle fireflies hernede undervejs. Bare have dem med, og lige rammer 2 bygninger. Have fun. Ja, der må være fireflies hernede. Wait. Jeg har klaret noget. Men jeg snakkede kun med en. Wait, what? Lad os så connecte det til mit og sætter videre over til hans. Ja. Super. Og hvor blev den af? Det er spændende det her. Ja, den kan simpelthen ikke skade mig. Det er rart nok at vide. Mads og Mads. Jeg er glad for, at folk ikke rigtig bruger den mod mig, den der, for den kan godt nok være til den. Det er min mission. Ja, jeg skal have den der med ind i zonen, når den bliver lille. Og så skal jeg flyve op. Og så skal jeg... Forhåbentlig ikke beset, det gør jeg nok. Men jeg prøver ikke at gøre... Og så kaste de her ned, forhåbentlig brænder det hele. Men folk ikke gør så meget. Og så kan jeg stå og skyde på dem imens. Jeg er sjov til fester, hvis man ikke vidste det, så. Okay. Never mind then. Så må vi bare lige vente lidt. Jeg troede han døde der. Jeg troede, det var fordi jeg vandt, at den stoppede op. Så skader han så meget. Ej, det fortjener nok, at jeg vinder. Det var også været cunt move, hvis jeg vandt. Jeg håber lidt på, at min plan der, den kunne lykkes. Men jeg kom ret hurtigt i tanke om, at hey, man kan selvfølgelig ikke... Ja. Det lignede, man godt kunne kaste ud over. Men når først zoomen bliver lille, så kan man ikke. Så det fortjener nok, at jeg vinder. Det har jeg også haft lidt dårligt, hvis jeg vandt. Det var lidt sjovt. Men jeg tænker, vi slutter af med den sidste challenge. Vi skal simpelthen emote foran det kamera i Believer Beach eller Lazy Lake. Og det kan jeg godt finde ud af. Jeg er sikker på, at den skulle være lige herovre, eller er det ikke den, der plejer at være her? Vi tager lige den her, bare hvis han nu... Hvor fanden er den henne? Vil plejer ikke være lige her? Ved dig, der står gemmer der bag huset derovre. Ved du, hvor kameraet er henne? Hvad skulle der være lige her?
Det er sgu ærgerligt, fordi jeg ved godt, hvor det er, han er lazy. Der! Fundet! Gå lige væk med det her. Det udskygger. Væk. Det er ikke den, jeg vil danse. Og der. Det var simpelthen det for den her video. Hvis du kunne lide den, så må du bare gerne like, abonnere på kanalen, så kan man så pris på. Og så må du have en rigtig god dag. Hej.